Og i aften her på DR1 kan du komme med til landsmøde hos både SF og Junibevægelsen. Begge steder er der store spørgsmål op at vende. Se mere efter TV-avisen. I det apostolske palads i Vatikanet ligger den afdøde pave Johannes Paul den anden nu lidt parat. Tusinder af sørgende strømmer til Peterspladsen for at tage afsked med paven, der efter flere dages alvorlig sygdom døde i aftes. Over hele den katolske verden, som her i pavens hjemland, Polen, sørges over det katolske overhovedets bortgang. God aften og velkommen til søndagens TV-avis, selvfølgelig stærkt præget af pavens død, men også med vejr og sport og nyheder herhjemmefra. Det var efter flere dages dødskamp ovenpå et hjertetilfælde sent torsdag, at pave Johannes Paul den anden i aftes udåndede. Han vil blive husket som en af de største og mest betydningsfulde paver i historien. 10.000 deltog i eftermiddags i sørgemessen på Peterspladsen i Rom. Og indenfor i Vatikanet ligger pave Johannes Paul den anden lidt parat. I årevis havde paven stadig kæmpet mod dårligt helbred. Men den seneste uge har det været klart, at det 84-årige kirkeoverhoved var ved at tabe kampen. Og i aftes kom budskabet om, at han havde givet op. Carissimi fratelli e sorelle, alle 21:37, il nostro amatissimo Santo Padre Giovanni Paolo II è tornato alla casa del Padre. Preghiamo per lui, che il nostro silenzio orante accompagni questi primi momenti dell'incontro del Santo Padre Giovanni Paolo II con Cristo nel cielo. Og på Peterspladsen i Rom sammen med 10.000 sørgende katolikker er vores udsendte Jørgen Anton. Tidligere på dagen har der været sørgemesse, som vi også lige har set. Kan du fortælle os lidt om, hvad der sker nu på pladsen? Der sker stadigvæk noget på pladsen. Der er meget liv på pladsen, og som man måske kan se bag ved mig, så strømmer folk stadigvæk derop. Der er et leben derinde, et liv, et virvar af folk, der står. Både dem, der står og beder og er andægtige, men også dem, der bare har gjort det til en søndagsudflugt. Jeg så en lille pige, der bogstaveligt talt tog sine første skridt derinde, fuldt af far og mor. Og en gammel dame, der måske tog sine sidste skridt derinde, ledsaget af, hvad var det, søn og svigerdatter, eller sådan noget lignende. Det er hele bredden i den katolske kirke, man oplever derinde på pladsen lige nu. Nu ligger paven lidt parat i et kapel. Kan du fortælle mere om, hvad der skal ske med den afdøde pave Johannes Paul den anden? Ja, det der sker, at han i morgen bliver ført ind i Peterskirken, og så det bliver sandsynligvis sent i morgen, der bliver den så lukket op, således at troende kan gå ind og vise ham den sidste ære. Og netop denne mulighed er vel den centrale grund til, at man hernede nu taler om, at sandsynligvis, eller de taler om, at man muligvis op mod 3 millioner vil valfarte til Rom her i de kommende dage. Og 3 millioner, det er mange mennesker, der pludselig kommer til for at vise ham den sidste ære, at deltage i alle de højtideligheder, der vil være omkring hans begravelse. Ved du noget om, hvor han skal begraves henne? Det er indtil for få dage siden, vil jeg sige, ja, han har allerede sin faste plads nede i krypten under Peterskirken. Men i dag er det pludselig kommet frem, at han måske ønsker at komme tilbage til sit hjemland Polen. Han var meget knyttet til Polen. Og ja, det lyder absurd, men hvad jeg lige hørte, at så er der fra Polens side kommet det ønske om, at hans hjerte vendte tilbage til Polen, og hans andre jordiske rester så blev her. Det lyder absurd, men en gang imellem er virkeligheden også absurd. Tak for nu. Vi vender tilbage til dig lige om lidt. Først skal vi se tilbage på natten i nat, efter budskabet om pavens død var offentliggjort, strømmede 10.000 af pilgrimme til Peterspladsen, og i Roms gader trøstede sørgende katolikker hinanden. Peterspladsen var fyldt. Alle vidste, bevidst eller ubevidst, hvad der ventede.
Så ringede pludselig denne meget store klokke med de meget dybe slag. Og så vidste du, at paven var død? Det tror jeg alle vidste. Der blev helt stille. Men stillheden blev afbrudt af bifald. En respekt, en anerkendelse af den afdødes betydning. Og så vendte stillheden tilbage. Omkring 100.000 var forsamlet på og omkring pladsen. De fleste i stille bøn i eftertænksomhed. Romerne har altid haft det sådan, at paverne var deres, før han var nogen andres. Mi ha toccato questo papa, mi ha toccato proprio il cuore, mi ha commosso. Efter den umiddelbare stillhed og den personlige bøn, kom den mere organiserede bøn på store skærme, opstillet rundt om på pladsen. Og lysene oppe i pavens gemak og oppe i pavepaladset var igen tændt. C'è molta desolazione, insomma. Cioè, mi sento un po' impotente non poter far niente per lui, perché ormai quello che è successo, insomma. Og midt i det hele, eller ude på sidelinjen, er der os journalister, der skal forsøge at videregive stemning og tanker. Tanker, hvor den katolske kirke står over for et sporskifte. La mia vocazione è anche un po' la risposta della tua vita, perché mi sono ispirato molto in lui quando lui è andato in Brasile nel 97. Den polske paves lange regeringstid har sat dybe spor, og bud på fremtiden fra præsten eller fra den tilfældigt passerende er lige gode. Ingen ved, hvem der skal sætte sig i den såkaldt hellige stol. Sikkert er, at i de kommende dage samles kardinalerne. De skal igennem messer, mindehøjtideligheder og møder, og så afgørende, det konklave, det kardinalmøde bag lås og slå, hvor de hjulpet af helligånden, siger traditionen, skal finde den nye pave. I pavens fødeby Wadowice i det sydlige Polen spørger man sammen med resten af verden, sørger man sammen med resten af verden og mindes byens store søn. I byen Wadowice, 40 km sydvest fra Krakow i Polen, spiller orkestret fra det frivillige brandkorps. Det er deres farvel til bysbarnet Karol Wojtyła, som var Johannes Paul den andens navn, før han blev pave. Sam jeszcze na tej ostatniej drodze też chcemy dzisiaj to zagrać tym samym tą muzyką, chcemy w intencji jego modlić się, że tak powiem. Karol Wojtyła blev født den 18. maj 1920 i huset her. Siden han blev pave i 1978 er hele verden kommet til den lille by, og ikke mindst i dag er køen lang for at se huset. Det er ikke bare alle de lokale, som fylder pladsen foran kirken. Nogle er kørt 5 timer i bil fra Warszawa hertil, for at være i pavens fødeby dagen efter hans død. Jeg kochałam mojego świętego, bo bardzo rozumiały i czuły dla ludzi naprawdę, to tak jak brat. Ja w Warszawie to chodziłam, jak były tam, no tam się nie było można dostać, bo było za ciężko. Dużo ludzi było, ale zawsze byłam na jego kazaniach i wszędzie chodziłam. Her er der stadig ældre, der gik i skole med paven og husker ham blandt andet som en god fodboldspiller og skiløber. Ikke kun i hans hjemby og i Rom. Overalt på kloden blev paven i dag mindet, og ikke kun af katolikker, men også folk fra andre trosretninger, der især fremhævede hans arbejde for fred og forståelse mellem religionerne. Pave Johannes Paul II er den mest berejste pave i historien. Overalt forsøgte han at skabe forståelse mellem verdens store religioner. Så det er ikke kun katolikker, der i dag sørger. Even if you have no religious faith at all, what people could see in Pope John Paul was a man of true and profound spiritual faith. He reached out beyond the church and became an inspiration for many years to people of all faiths. Eu penso que o mundo perde um grande homem, perde um grande símbolo, e eu só posso pedir a Deus que encha o nosso planeta de homens com a mesma coragem que o Papa João Paulo II. Og selvom pave Johannes Paul II var den mest prominente kritiker af USA's krig i Irak, var præsident Bush berørt af pavens død. The Catholic Church has lost its shepherd. The world has lost a champion of human freedom. And a good and faithful servant of God has been called home. Statsminister Anders Fogh Rasmussen har i dag sendt et
støttetelegram til Vatikanet, hvor han blandt andet anerkender pavens indsats for murens fald. Når paven dør, sættes et stort historisk ritual i gang for at få valgt efterfølgeren. En gruppe kardinaler mødes om 2 uger i det Sixtinske kapel. De skal vælge den næste af apostlen Peters efterfølgere. I dag opfylder 117 kardinaler kravene til at blive pave. Når kardinalerne ankommer, lukkes en stor bronzedør bag dem. Alle døre og vinduer forsegles med bly. Efterfølgende brændes stemmesedlerne i en gammel ovn i det Sixtinske kapel. Røgen kan ses fra Peterspladsen. Røgen er sort, hvis ingen af kandidaterne bliver valgt, og hvid, hvis der er enighed om en ny pave. Valget af Johannes Paul II's efterfølger er omgivet af stor mystik, og kortene holdes tæt til kroppen, men der er mange bud på, hvem der kan blive den næste pave. Bliver det her den nye pave? Eller bliver det ham? Måske ham eller ham her? Der er mange spekulationer om, hvem der skal være pavens efterfølger. Mere end 12 kardinaler er i spil. Dans un conclave, tout est possible, disait le cardinal Sunens. Et donc, pour moi, c'est pas la couleur qui est importante, qu'il soit blanc ou rouge ou jaune. Spekulationerne går på, at enten vil kardinalerne vælge en ny pave fra Italien, hvor en af favoritterne er den 71-årige kardinal Tetamanzi. Eller også vil de satse på en ny pave for et af de kontinenter, hvor den katolske kirke står stærkt. Una grande parte dos católicos vivem ali. Eller Afrika, hvor Francis Arensi er det bedste bud. A Nigerian cardinal, a black African. Mens de gør klar til at vælge en efterfølger i Rom, ja, så er bookmakerne i London i fuld gang med at indgå væddemål om, hvem der bliver den nye pave. Og så tilbage til Peterspladsen i Rom og Jørgen Anton. Hvem bliver den næste pave? Nu hører vi her, at han både kan være gul og sort. Er det virkelig rigtigt? Paver kan have den farve, som paver nogle gange har, når de bliver valgt. Og der er ikke nogen farveforbud og nogen som helst der. Jeg tror ikke på en sort pave. Men nogen har sagt, at det er en mulighed, og det er det blandt så meget andet. Men for det, så skal man ydermere tage med, at det ville sandsynligvis ikke være den første sorte pave. For man mener, at mange vatikanister mener, at i de første århundreder, dengang da man ikke så på race og hudfarve så helt som man gør det i dag, der har der sandsynligvis været sorte paver, i det flere af de første paver kom fra Nordafrika, hvor der er jo altså en temmelig stor sort befolkning. Hvis vi så ser på vor tid, hvilke kvalifikationer skal en pave så have for at føre den katolske kirke videre i denne her moderne verden? Jamen, han skal have de kvalifikationer, som er nødvendige for at kunne styre et verdensimperium, som den katolske kirke jo er. Og der, det, de siger, det er kardinalerne, at de sætter sig her i dagene efter begravelsen, og ligesom finder ud af, hvad er problemerne, hvad er situationen. Og så begynder de så småt at lave et identikit, eller et fantombillede, hvad man nu vil kalde det, af den nye pave. Og det er det, de så præciserer, når de kommer ind i konklaven, når de altså sidder bag lås og slukke, og kun har sig selv at tale med. Og så finder de ud af, hvem er manden, der bedst kan løse de opgaver, som de kender, og dem, som de forventer. Og om han så er sort, gul, rød eller ganske almindelig, det ved vi ikke. Det eneste, der måske er specielt ved det her, det er, at der er ingen af de kandidater, som bliver nævnt i aviser og andre steder, hvor der bliver spekuleret. Der er ingen af de kandidater, der selv fører valgkampagne. Det er helt specielt. Det er en anden logik, en anden verden, der er inde i den katolske kirke. Tak skal du have, og så vender vi tilbage til dig i vores næste udsendelse kl. 21. Og på vores hjemmeside kan de finde et stort tema om paven på adressen dr.dk/nyheder. Horisont i morgenaften handler også om pavens død og valget af hans efterfølger. Og så i overmorgen er der tematirsdag på DR2, der også handler om paven. Her er nu ikke mere om paven. Rom, der er på den anden ende her dagen før pavens begravelse. Beredskabet er højt omkring Peterskirken. Der er frygt for international terror og for panik og kaos blandt pilgrimme. Og derfor er det helt store sikkerhedsapparat sat i værk. Peterskirken. Fred og ingen fare. Men det var dengang. Nu Rom og specielt kvarteret omkring Peterskirken i belejringstilstand. Menneskefloden op mod kirken er enorm. Omkring 18.000 i timen har været inde for at besøge den afdøde pave. Og selvom der blev sat en stopper for at stille op i køen allerede i aftes, så vælter det stadig ind med grupper. De kommer med busser og charterfly fra hele verden. Questo è un elemento che non era mai successo, è una cosa del tutto inaspettata e che forse non si aspettavano neanche in Vaticano tanta gente. Kaos lurer lige om hjørnet. Mange bliver syge, dårlige i ventetilstanden.
dehydrering er det almindelige. Derfor gratis vanduddeling om dagen. Om natten tæpper til de frysende. Og ovenover alting, helikopter, AWACS radarfly og rundt omkring i byen antimissilstillinger i højeste beredskab. For i morgen er der 200 stats- og regeringschefer på Peterspladsen under åben himmel i 3 timer. Byen har været vanskelig i dag. Byen kommer i undtagelsestilstand fra kl. 2 i nat. Kun 2-hjulede køretøjer kan komme frem, og så altså busser, taxaer og de med specialtilladelse. Skoler og offentlige kontorer bliver lukket, for minimand er livsbetingelsen efterhånden umulige, alt sammen på grund af terrorfrygten. Io spero che non accada nulla, ma penso che il pericolo più grande sia appunto la resa della folla, ecco, quello è il principale. Ja, selv med skarpskytter gemt rundt omkring på byens tage og med højteknologiske antiterrorsystemer, kan man ikke i tilfælde af panik stoppe eller styre den mange 100.000 store menneskemængde, som i morgen vil være på pladsen og i de gader, som støder op til pladsen. De vil komme til at stå som sild i en tønde. Udbrudt af panik, og det er jo altså, hvad eksperterne frygter mest af alt, så kan det blive Ragnarok. Og nu direkte til Peterspladsen i Rom og vores udsendte Jørgen Anton, så vidt sikkerhedsudbuddet. I eftermiddags blev pavens testamente offentliggjort. Hvad var det mest overraskende i det? Ja, det mest overraskende var vel nok, at det er nu kendt og bekræftet, at han i år 2000 egentlig ville trække sig tilbage. Han var på det tidspunkt en gammel, træt og syg mand. Og i forbindelse med årtusindskiftet mente han, at det kunne være rigtigt. Det kan lade sig gøre. En pave kan bestemme den slags ting også. Og der er fortilfælde i historien, men havde han gjort det, ville det have været noget ret i en revolution, og han gjorde det altså ikke. Hvad fremgår mere af testamentet? Jamen, der er også historien om, at han skulle begraves i Polen. Vi troede først hernede, at det var et påfund, men af testamentet fremgår det, at han allerede i 82, og det vil altså sige umiddelbart efter, at nogen havde forsøgt at dræbe ham hernede på Peterspladsen, at han allerede dengang meddelte kardinalerne, at det var hans ønske at blive begravet hjemme i Polen. Det var kardinalerne meget imod. Der er tradition for, især i nyere tid i hvert fald, at paverne bliver her i Peterskirken. Og der har han så altså i sidste ende bøjet sig for kardinalernes ønske. Og det er jo så i morgen, at han skal begraves. Hvad kan du fortælle om planerne for begravelsen i morgen? Jeg kan fortælle det, vi har fået her at vide, men der bliver hele tiden improviseret hernede. Sikkert er, at det vil være den største begravelse, om ikke den største i historien, så den største i nyere tid. Der kommer 200 stats- og regeringschefer til at sidde hernede på pladsen. Og det er de mest usædvanlige kombinationer af folk, der kommer til at sidde næsten skulder ved skulder. USA's præsident ved siden af Irans præsident. Men mærkelig sammensætning. Og hvis det gælder det der gamle danske ordsprog, sig mig, hvem dine venner er, jeg skal sige dig, hvem du er, så har den her pave altså virkelig været mærkelig. Han har haft en mærkelig baggrund, en mærkelig bekendtskabskreds. Og egentlig det pudsige er, at en af hans vel egentlig, ja, skal vi sige, nærmeste venner, Fidel Castro, er her ikke. Han ville gerne have været med, Cubas diktator, præsident, men han er lige så gammel som paven og måtte holde sig hjemme. Det mærkelige er, at de to trods alt var enige om mange ting. Verden er mærkelig. Men altså lige her nu, sikkerhedssystemerne de kører for fuld tryk. Om de klarer den i morgen, det ved vi ikke. I sidste ende, så må de improvisere og krydse fingre. Tak skal du have, Jørgen Anton, altså direkte fra Rom. Og så skal jeg lige minde om, at man jo kan se, hvad der foregår her på DR1. Sender vi direkte fra pavens begravelse, og det gør vi fra i morgen tidlig, sådan cirka 8.30 og hen til middagstid, lidt over 13.15, eller sådan noget er det planlagt. Pave Johannes Paul den anden blev stedt til hvile lidt i 2:30 under overværelse af prominente fra hele verden. Privatiseringen af TV2 er udskudt på ubestemt tid. Kulturminister Brian Mikkelsen frygter for lav en pris. Lektor Blommes far, satirikeren, idealisten og kommunisten Hans Scherfi ville være 100 år i dag. God aften og velkommen til fredagens tidlige TV-avis med vejr og sport. Først til pavens begravelse. Præsidenter, premierministre og konger sluttede sig i dag til pilgrimme og gejstlige på Peterspladsen for at vise pave Johannes Paul den anden den sidste ære. Paven blev stedt til hvile under Peterskirken lidt i 2:30 i eftermiddags. Thank you.
10 i formiddags blev pavens kiste båret ud på Sankt Peterspladsen. Inden da tog Vatikanet imod de mange indbudte gæster, og sjældent har så mange stats- og regeringschefer været samlet for at deltage i en begravelse. Der var repræsentanter fra flere end 80 lande. Og sjældent har de været sammen med så stor en menneskemængde, der repræsenterer alle verdens hjørner og afkroge. Der var omkring 300.000 på selve pladsen, op imod en million stod i sidegaderne, og flere hundrede millioner overværede det på tv verden over. O Dio, nostra salvezza, ascolta noi che ti supplichiamo insieme con tutti i santi e accoglie nell'assemblea dei tuoi eletti l'anima del tuo servo e nostro Papa Giovanni Paolo, che ha confidato nella preghiera della Chiesa per Cristo nostro Signore. Mange af de tilstedeværende var unge, ligesom mange unge også har defileret forbi pavens kiste de seneste tre dage, og de var også repræsenteret i talerækken. Pour notre pape défunt Jean-Paul II, afin que le Christ, pasteur suprême, qui, toujours vivant, intercède pour nous, l'accueille avec bienveillance dans son règne de lumière et de paix. Prions le Seigneur. Efter den to timer lange ceremoni blev kisten båret fra Sankt Peterspladsen og ind i kirken, hvor paven blev stedt til hvile i eftermiddags. Og så direkte til Peterspladsen i Rom og vores udsendte Jørgen Anton. Hvad gjorde mest indtryk på dig under begravelsen? Det største øjeblik var vel nok øjeblikket, hvor alle de store mænd gav hinanden hånden. Gav hinanden hånden som et tegn på fred og god vilje. Det var del af højtideligheden. Men at se delvis på kameraerne, altså Assad, Mugabe, Khatami, Blair, Bush, og de der mænd, der normalt taler et helt andet sprog, står der og giver hinanden hånden og ønsker fred her på jorden. Det er noget, der sker meget sjældent. Og jeg vil faktisk meget gerne have været inde i midten af den der plads og se dem i øjnene og se, hvor meget de egentlig mente med det. Men det var, der var en, der kunne gøre det her på jorden. Det var pave Johannes Paul. Samle så mange mænd og få dem til at give hinanden hånden. Han er nu væk, men altså noget skete måske i dag. Det var så de prominente gæster. Hvad skete der ude i mængden? Det var faktisk ikke mindre spændende, mindre betagende. Han har jo altid været en meget folkelig pave, og der skete det, at folk gav sig til at klappe taktfast og råbe hyldeskor. Der var tårer og sorg, men der var også glæde og begejstring over den her pave. Og så det store øjeblik, da de begyndte at råbe Santo, Santo, altså helgen, helgen. Der er simpelthen et folkekrav om at gøre Johannes Paul til helgen, hellere i dag end i morgen, men det kræver en del mirakler, det kræver kontrol fra kardinalerne, som er valgt fra Vatikanets side for at se, om det virkelig er mirakler eller blot tilfældighed. Jeg har allerede hørt om det første, en kvinde, der fortæller, at hun få minutter efter, at paven var død, havde fået en åbenbaring, hvor hun så ham, og han talte til hende. Så noget sker. I går fortalte du om det kolossale sikkerhedsopbud og frygten for international terror, men forløb alt ikke fredeligt, også som det var planlagt? Jo, og det var altså fantastisk. Og der må man altså virkelig rose italienerne, som har sans for at improvisere i de her utrolig kaotiske situationer. Alle de ansvarlige politifolk, sikkerhedsfolk, har løst deres opgave, så vidt jeg kan se, til 13 og måske endda lidt mere. Og det, når man tager alle omstændighederne i betragtning, så er det, ja, det er faktisk undskyld ordet, men det er lidt af et mirakel. Tak skal du have, Jørgen Anton, og vi vender tilbage til pavens begravelse her lidt senere i udsendelsen. Først skal vi have nyt herhjemmefra. Tilbage til pavens begravelse. Fra Polen til Filippinerne samledes katolikker i dag for at sige farvel til pave Johannes Paul den anden. De bøjede deres hoveder i bøn og fulgte højtideligheden i Rom på store tv-skærme. Oh, 800.000
tusinde mennesker samledes i Krakow i Polen, hvor paven engang var ærkebiskop. Johannes Paul var deres pave. Hele Polen gik i stå i dag. I Asiens største katolske land, Filippinerne, stod de troende under en brændende tropisk sol, netop der, hvor paven for 10 år siden celebrerede messe for millioner af mennesker. I det ortodokse Rusland sagde de også farvel. Her var tv-skærmen flyttet ind i kirken. I Kirkuk i det overvejende muslimske Irak samledes medlemmerne af landets armensk-katolske kirke, mens der var fredagsbøn i moskéerne. Paven modsatte sig krigen i Irak. Også herhjemme fulgte folk fra morgenstunden med i pavens begravelse. For mange af de unge danske katolikker var oplevelsen i dag, følte de, at de deltog i et stort historisk øjeblik. I Sankt Augustin Kirke på Østerbro i København startede dagen med messe for de ældste elever i den nærliggende katolske Niels Steensen Gymnasium og Hovedskole. At vores forfulgte trosfælder gennem påskefesten må få nye kræfter og nyt mod. Kristus hører os. Og se her rundt i lokalet, der er ufattelig mange mennesker, som det også betyder noget for os, selvom halvdelen af dem ikke er katolikker. Det er en vigtig begivenhed, og det går jo over i historien. Bagefter valgte en del elever at blive noteret for fravær fra undervisningen, for at kunne opleve pavens begravelse minut for minut. Så jeg optager det også lige øjeblikket derhjemme. Hvorfor? Fordi det var en ting i livet, jeg godt kunne tænke mig her på video. Altså, det er bare det, han er død, og det, han er kommet videre op til Gud. Det er et meget heldigt øjeblik. Så vi synes, det skulle være 3 timer, så der er stadigvæk en time til. På Sveriges vej på Amager burde Rosa Marie Ørtved egentlig have været til undervisning på Handelshøjskolen. Selvom jeg havde optaget det på video og så havde set det i aften, så er det alligevel en helt utrolig oplevelse at vide, at det lige nu, at det sker, og det er nu, jeg kan følge med. Og jeg sidder og bidt med på bønderne i messen, fordi vi er jo med. Altså, vi er med til messen, selvom det foregår gennem fjernsynet. Der er også den der forventning om, at nu sker der noget nyt i kirken, nu kommer der en ny pave, nu kommer der til at ske nogle nye store skridt og nogle nye ændringer og sådan noget. Det er jo altid sørgeligt, når der er mennesker, der dør, men han havde ligesom levet sin tid, det synes jeg virkelig, han havde. Og så ikke mere fra pavens begravelse før i vores næste TV-avis kl. 21.